Og så er startvognen sat i gang. Det er de udvendige, der kommer først op til vingerne. Halifax Nyhave, Habib og Hassan over. Hawkeye er sent på den. Så kommer de rundt svinget. Og så er der 50 meter til start. Og så er starten gået til 8. løb, Dansk Trav Derby 1985. Og der var uro i feltet, det var Highfjat, der fejlede i starten. Der var også fejl for Hassanova, dårlig start for Hotshot Vixit, dårlig start for Honda Morsø. Og de øvrige syv har skilt sig ud, og det er Handibus indvendigt, og det er udvendigt Habib, ikke uventet, der kæmper om føringen. Habib presser udvendigt på Handibus, og så er det Habib, der tager føringen med Handibus i ryg. På tredjepladsen er det Heiversen, 10-15 meter tilbage. Derefter Hambler F, Halifax Nyhave, Hazar og Hårgej. Det er nummer 7, Habib og Ulf Thorsen. Nummer 2, Handibus, Preben Kjærsgaard i ryg. Så er der fejl på tredje plads for Heiros. Og så er det Habib, Handibus. Habib nu på længde klar, Handibus, Hambler F på tredje plads, Halifax Nyhave 4. Udvendigt nu Heiros på vej frem, og så er det indvendigt Hazar, Hårgej udvendigt. Indvendigt Honda Morsø, udvendigt Hotshot Vixi. Og der er langt til Hasse Hannover. Det er nummer 7, Habib, en centimeter i front for nummer 2, Handibus. Derefter nummer 4, Hambler F, bagved fejl for Hotshot Vixi. Stadig nummer 7, Habib, med nummer 2, Handibus et forlængt derefter. Nummer 4, Hambler F på tredje plads. Udvendigt er det nummer 3, Heiros, der nu er 4. Så følger indvendigt nummer 8, Halifax Nyhave. Og så er Hawkeye også ved at være med. Ligger udvendigt for Halifax Nyhave på vej frem. Men Habib fortsat en god længde i front, ud på anden omgang. Det er Habib i ryg Handibus og udvendig Heiros på tredje plads, og tempoet meget behersket. Med nummer 7 Habib og Ulf Thorsen, nummer 2 Handibus i ryg, med Preben Kjærsgaard udvendig tredje, nu nummer 3 Heiros og John K. Hansen fra Fyn. Indvendig 4 Hambler F, efter udvendig Hawker, indvendig Halifax Nyhave, så følger udvendig Honda Morsø, indvendig Hazar, udvendig Highfjat, indvendig Hazar Nova, udvendig Hotshot Vixi. Og det beherskede tempo gør, hele feltet stadig er med. Det er Bip, en halv længde i front, udvendig Heiros den nærmeste, Handibus indvendig i ryg, tredje plads og udvendig fjerde, nu Hawkeye, selvfølgelig udvendigt Hambler F, og halvdelen af derbydistancen er afviklet, og foran er det fortsat Habib, og ganske kort foran udvendig Heiros, Handibus indvendig på tredje plads, Hawkeye udvendig fjerde, Hambler F femte udvendig for Halifax Nyhaver, derefter Honda Morsø. I hoved og hoved, Habib og Heiros i øjeblikket. Handibus fortsat indvendig i ryg og udvendig Hawkeye derefter. Og de kommer på ny ned forbi publikum og nærmer sig de 2.000 meter. Med Habib og Heiros side om side i front og Handibus indvendig i ryg og udvendig fjerde Hawkeye. Og de første 2.000 meter bliver afviklet efter 1.20,3. Og så går feltet ud på sidste omgang. Det er fortsat nummer 7 Habib med nummer 3 Heiros udvendigt. Indvendig ryg efter nummer 2, Handibus, udvendig fører nummer 1, Hawkeye, så er det indvendig nummer 8, Halifax Nyhave, udvendig nummer 4, Hambler F. Habib længde i front, stadig Heiros nærmest udvendig, Handibus lukket lidt inde på tredje plads, Hawkeye 4 forbedrer sig lidt, udvendig Hambler F ud i tredje spor, på femte plads og derefter indvendig Halifax Nyhave. Habib fortsat en trekvart længde i front, Heiros, Handibus, midt i banen Hawkeye, i tredje spor Hambler F nærmest, nu er der en 500 meter igen af dansk. Trav Derby 1985. I Tuborgsvinget stadig Habib, Heiros, Hawkeye i sporene, indvendig Handibus og derefter Hambler F og et hul ned til Hotshot Vixi. Og de fem har skilt sig ud, det er stadig Habib kort i front. Midt i banen Heiros presser, i sporene Hawkeye godt med Handibus, fjerde indvendig, udvendig derefter det Hambler F, og så kommer feltet ind i opløbet. Habib indvendig, Heiros midt i banen, Hawkeye i sporene, og ned gennem opløbet, indvendig Habib, midt i banen Heiros, Hawkeye kommer i sporene i angreb, Handibus 4 indvendig, forsøger at trække ud, det er indvendig Habib, det er sporene Hawkeye, det er midt i banen Heiros, og der bliver hårdkamp, det bliver i sporene Hawkeye kort i front, Hawkeye vinder dansk travderby, derefter Heiros og Habib.